Jamen altså, jeg tror, at Sportsvocation vil kunne gå ind og styrke alle parametre i forhold til de her fagområder. Vi snakker om, det er kommuner, det er frivillige, det er fodboldklubber, det er unge mennesker, det er skoler, det er på tværs af alle fagområder i forhold til, at man et eller andet sted skal gå ind og styrke de unge mennesker på deres spidskompetencer i virkeligheden. Og det er deres interessefelt. Og det er jo i sidste ende der, hvor vi skal fange dem. Det er der, hvor vi et eller andet sted får en udnyttelse af deres kæmpe store potentiale. For vi tror på alle mennesker. Og det ved jeg, at Bikuben får den også at gøre. Så det er derfor, vi skal vælge netop Sportsvocation.